Hej, jeg hedder Uffe Bosen. Jeg har skabt den her video, der var cirka en halv time. Jeg guider og viser trin for trin, hvordan maleriet bliver til. Videoen tager cirka en halv time og vil selvfølgelig blive afspillet i normal hastighed. Du kan tilmelde dig mit nyhedsbrev på min hjemmeside og få adgang til videoen. Tak fordi du kiggede med her. Og min hjemmeside, det er uffebosen.dk. Uffebosen.dk. Tak fordi du kiggede med.